vi en marginalhandske. Jeg racer den. Det gør jeg fordi, at som vi kan se på det andet bord, vi kæmpe edge over de her PLO-spillere, så ved det bord her nu. De spiller rimelig loose, trods alt, selvom det er midt om formiddagen. Vi har et godt flop her. Jeg tror ikke, vi vil se det. Det er fordi, hånden har rigtig meget potentiale, men det vil skade den, hvis vi ser et race på det flop der. Især hvis det for knappen er, fordi vi så er ude i position. Hvis vi ser et race, så er vi så stort set kun straighten, vi kan regne med. Vi rammer sådan en royal flush her. Og den skal bare races op selvfølgelig. Nej! Hvad fanden sker der? Ad! Lol. Jeg tror aldrig, jeg har boet på det der. Ja, det var lille bord i mindste.